I dag er vi kommet til Zoo i København og skal se mange spændende dyr. Følg med. Tissemyr. Wow. Wow. Den er rigtig synd for den. Det er en sød blok. Også dem her. Den her, den er blevet skudt af nogle krybskyttere. Og så er de solgt den som en paraplyholder. Og så var der nogle danskere, som der var dumme nok til at købe det og tage den med hjem. Og så tog vi den så fra dem i 12. Og så har vi så fået, når de har fået en kæmpe stor bøde. Det er meget ulovligt. Skarpe også til. Man skal være forsigtig. Den er nemlig ægte, den her. Ja, rolig. Hvad er det? Krebs. Det her det er fra en leopard. Wow. Er vi stille over det? Stille over det, den er godt stykker. Er det der blå? Det er nogen, der har tegnet på den tus. Den er meget Det ved jeg ikke. interessant. Der er ikke nogen af os, der ved det jo. Og så prøv lige at se tigerkraniet, hvor kæmpe stort det er. Tigerne er de Og nogle kæmpe store bisser. Tænk, hvis den Det er en fanger de leopard. fingre. Er den gået i stykker eller hvad? Jeg har... Ja, den er gået lidt i stykker, ja. Hvorfor den er meget tykkere end den der? Er det et andet dyr, det her? Det her det er nemlig en tiger. Det der det er en leopard. Er det der øje? Der hvor øje? Det er nemlig pote. Og bagved er det så hvidt. Nej, det er næsten. Det er øjnene. Det er hullet til øjnene her. Og ørerne. Nej, den der er også kanguru. Det er mig at have så mange pattedyr liggende. Er det her også en kanguru? Det er en leopard. Er det en leopard? De her 2 leoparder. Nej, det er en leopard, siger han. Se herunder. Se herunder. Det er en leopardhal. Hej! Der er myrer dernede. Myrer, må jeg se? Ej, du skal passe på, Mona. Er det ikke et rev? Det er kroniler. Dem er jeg til også meget. Jo, men det er dem, der hedder, som mange de kalder for tismyrer. Men det er der slet ikke noget, der hedder. Og så kan de hele vejen hen tilbage. Bladskær myrer. Og så se, hvor de går hen. Så skal du prøve at følge en myre hele vejen forbi. Det er en Tror du nødsehorns. lige, den kan høre godt med det der kæmpe store? Jo. Så kan du også lære at høre efter, når du har den på. Ja, sådan en har du brug for. Det er en ulv. 7 knogler, som hedder halshvivler. Og hvor mange kan vi tælle her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så er jo også det her, det er halshvivler. Men hvad for et dyr har så kæmpe en hals? Giraf. Ja, giraffen nemlig. Det her er simpelthen en girafhals. Okay, er det der? Det er dens hals. Det er nemlig halsen. Hele det her. Girafhals. Knoglerne sidder i halsen. På vandet så ned. Og det her er næsehorns. Hernede igennem, der går både luftvejen, altså der, hvor den trækker vejret igennem. Og der får den også mad ned igennem. Det er tirs. Hvad med den her? Det er næsehorn. Næsehorn. Og hvad med den der? Det er faktisk en af vores egne. Det er en flodhest. Det er vores gamle avlsand fra 80'erne. Nå. Så er det en gammel sag. Men ham måtte vi simpelthen bare beholde. Rød panda. Og næsehorn, sagde han den der. Og det der, det er en girafkranje. Hvad er det her for et dyr? Det er en bjørn. En brun bjørn. Se. Kakerlakker. Nej, bænkefyr. Nej, bænkefyr. Det hedder kakerlakker. Tak fordi du kiggede med. Hvis du kan lide vores videoer og vil gerne se flere sjove videoer, så tryk på abonner-knappen og følg med. Og fortæl om familien Assisi på YouTube til dine venner. Det sætter vi stor pris på.